Og så Fang Gang. I dag der skal vi prøve en bolle med ost fra Café Louis. Super lækkert surdejsbrød. Nybagt. Stadig varmt. Der er lidt saltet smør til. Og så er der er 2 lækre skiver ost. Lad os hoppe direkte ned i det. Det er virkelig... Jeg kan bare mærke på det her brød, det er lækkert. Det har fået lov til at bage i... Jeg får lov til at hæve i 3 dage. Der røg lige lidt. Man skal huske smøren. Rigeligt med smør. BMO time. Det skal lige siges, at normalt så får man også noget hjemmelavet rabarberkompot til her. Men det bad jeg mega på. Jeg har desværre ikke taget min øffer med i dag. Men jeg vil give den her 4,5 øf ud af 5.